Okay, jeg går klar til at filme. Hvis du taber det, så du griner. Men jeg taber det. Lad være. Jeg kan klare det.
Jeg har fucking sår. Nej, ikke lige. Det er bare lidt diva i det dumme. Så kom lige ind over. Her er hul. Hvis du får se såren lige igen. Åh, min knæ. Så kommer den næste. Den næste grin. Au, om. Ej, prøv, lad være med at filme det. Det er ulækkert, hvad er det var fandme fri ud af den til. Stand up down! Så starter vi igen, for nu kommer den. Vi skal have på den, ma! Ja, ja! Hvordan da? Så blev vi lidt... Nå, var det spændende, eller hvad? Jeg fik bare klaus, så jeg bare kiggede ind i røret.